Hej så folkens, og velkommen til et afsnit herinde på Linkstickcraft. Fed er jeg tilbage. Eller er tilbage. Ja, det er fedt, jeg fortsætter serien, synes jeg selv. Jeg synes, det er ret hyggeligt at bare join. Og det er virkelig nice. Det er simpelthen fordi, at i sidste afsnit, der introducerede jeg for den her fine VIP YouTube-celle. Og så videre. Og ham, der joiner herinde, han bliver altså rigtig glad. Og jeg ved ikke, om der kommer til at være i den næste YT-hytte. Det har jeg ikke styr på. Men ham, der kommer til at join, det er en eller anden person, tror jeg. Ej, jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Og jeg tænker, bare for at være flink med ham, så gør vi sådan her. Og sådan her. Bum. Og så gør vi sådan. Så kan lige nå at fylde en gang op. Det er jo en kæmpe kaktusfarm, ikke? Og jeg synes, det er virkelig vildt, at man gider sådan noget. Jeg synes, det er vildt, at der er sådan noget. Det er ikke det, at man gider sådan noget. Men i dag, jeg skal simpelthen ranke op. Og jeg har ikke noget på mig, sådan med noget værd. Så lad os bare ranke op med det samme. Fordi det er på tide. Jeg har været i A alt for længe. Så der skal lige skrives tid til at ranke op. Og er I klar? 3. 2. Ja, du kan ikke forhindre mig i at trykke på skiltet. Ha! Så er vi simpelthen ranket op. Woo! Woo! Nice! Vi er simpelthen ranket op. Vi har 50 dollars. Wow, vi er fattige. Vi er simpelthen ranket op, og det er jo mega luksus, og det koster 5. Men der er sådan en prestige skilt, er der det? Der må være prestige skilt. Jamen, I er søde. Oh, nice. Dejligt. Fantastisk. Og Jeg ved ikke lige hvad. Nå, det er bandetop. Daily rewards. Lad os bare lige. Jeg ved, det skulle være sådan noget klar. Nej. Er det det, der er noget klar til mig? Det skulle være et eller andet klar til mig. Sådan da. Er det her? Vi nåede næsten ind. Så. Vi nåede næsten ind i min YouTube-hytte. Ja, om jeg er YouTube. Selvfølgelig er jeg YouTube. Jeg tror, du er. Nej. Det her, det er simpelthen min YouTube-hytte. Og der er en masse gøjl, og det er godt nok lækkert. Shit, der er poletter. Nice, det er ret hyggeligt. Der er en lille fjernsyn her. Lille chest her med ting. En knap, der ikke virker. Så har vi en masse oven, der ikke er noget i. Og så har vi sådan et tomt køleskab. Og en fest i luksus. Lad os lige tage et kig hernede. Jeg tror, jeg har set den her selv før. Ja. Det er meget, meget lækkert. Med en lille weed farm her. Den er lidt stor, synes jeg. Men det er lige meget. Lad os lige nappe alt det her weed her. Man skal jo op på 75k, så det er meget normalt, at vi ikke sådan, kommer så hurtigt op igen. Men jeg tænker, at vi skal lige sælge lidt her. Der er garanteret lidt derop, jeg kan sælge, og så videre. Jeg er faktisk ret lækker til jacuzzi her. Han skjuler lige for vagterne, at jeg er en bad guy, og så videre. Var der andet, vi sådan stort set kunne sælge? Jeg ved, sygeking kan man sælge i spawn, tror jeg. Hold nu kæft, der er mange sidespand. Ej, det tror jeg, vi venter med der. Vi skal bruge noget kylling. Hvorfor er han så meget? Du har sat. Det er bare en kvittering. Jeg troede lige, det var noget vigtigt, altså. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at få de her seeds med, for det kunne være, at de var noget værd. Især fordi, hvis man har seeds, så kan vi godt bare skille sig med dem. Men jeg tror faktisk, det er den første celle, hvor jeg ikke har kits. Og jeg tror nok, vi får brug for et iron svær, hvis jeg skal være helt ærlig. Og vi har mad, og vi har brød, og vi vil campe, tror jeg. Nej.
Hvad, jeg tror, vi lige sætter noget jern over. Vi har faktisk. Var der mere, jeg ligesom kunne smelte? Der var lidt mere her. Der var også noget. Der er en masse ting, og vi kan sige, kan bruge til at smelte lidt her. Og en masse sten, vi også lige kan få smeltet. Det er fordi, jeg kan godt lide at være så. Der var der lige nogle flere. Der. Luksus. Nå, det er donator-chesten, eller hvad? Kan vi lige kigge en gang? Det ved jeg ikke. Nå, lad os lige sætte alt det her gøjl i gang. Der er bare lidt her. Så vi skal bare. Vi kan lige så godt bare forbrænde det, altså. Det er jo. Kan lige så godt. Bare tjener en masse penge på alt muligt. Og hvis det kan være værre at smelte sten, jamen så smelter jeg da bare lige nogle sten. Det kører, og det kører. Så har vi faktisk en ovn. Vi har ikke en ovn, dammit. Og så skal vi også rydde op kisterne. Men det var næsten vand nede under. Var der donatorområdet der? Eller spørgsmålet om kisterne faktisk kører i startup-maskinen. Det tror jeg så den gør. Kig lige en gang. Ja, den kører derind. Super, super. Okay. Vi er her, ikke? Og hvis vi nu tænker os om, så er det herovre, ikke? Vi løber lige hen til minen først, fordi jeg er sindssygt bange for at dø. Og så kan vi lige kigge på skiltet her. Er det ikke bare pænt? Det må altså lang tid at sætte de billeder der, det kan jeg huske, det tog simpelthen så lang tid. Men der er godt nok mange mennesker på. Der er lige en med egen gear der, og vi skal lige passe på, der ikke er en anden vagt. Jamen, du er sød. Jamen, hej Lasse, du er sød. Har en vagtbold der. Du ser meget pæn ud. Og en, der står og spiller poletter. Super. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det. Det var faktisk ret rigtigt der. Så tager vi det her. 1, 2. Fuck. Det var det min gamle. Hvorfor løb jeg ind til min gamle celle? Wow. Fuck. Nu dør jeg. Slap af, men du er rigtigt. Jeg er jo helt blank. Hvorfor siger jeg det, ikke? Jeg er helt blank. Jeg ved da godt, hvor. Fik jeg lige night vision på? Jeg fik lige night vision på. Nice. Jeg ved da godt, hvor at vores bro Black Market er. Det er jo hernede. I bagerste område. Ved ilden. Og det er faktisk lige her. Er klar? Kom for søren. Der kunne man faktisk gå ned i fred. Og der kunne vi også sælge vores seeds. Lad os lige få solgt dem en gang. Så vi lige kan fortjene nogle ekstra penge her. 55.000 er jo faktisk ikke særlig meget. Men det her det er jo prestige rank. Det skal I huske på. Det er prestige rank. Og når det er prestige rank, så. Så vil jeg sige 2.200. Ej, er det en god start, vi har fået? 3.500, det er da okay. Så skal jeg bare lige skrave lidt mere sammen, så jeg er helt sikker på, at vi kan rank op meget snart. Men vi skal lige have lov til at være lidt i C, synes jeg. Vi skal lige spille nogle paletter. Det skal vi da. Vi har da også min kids, vi kan spille for. Altså, vi har. Altså, der, jeg synes, der er jo kommet lidt flere mennesker herinde, altså i før i tiden, da jeg spillede herinde, der var der næsten ikke nogen på. Nu er der sådan, like, mere end rigeligt, ikke? Okay, der er ikke mere end rigeligt. Der kunne selvfølgelig godt komme flere. Nu er. Sådan. Den spassede bare lige ud. Det skal I slet ikke tage af. Lige tage det her. Og så har vi nogle kit. Fandt jeg lige kaflok en gang. Kit. Er det ikke. C-Mafia. Der er kit. Tøv. Kit. Gangster. Og kit starter.
Vi kan godt bare tage dem alle sammen. Og Kit. Kit Prestige. Det var lige 35 brød. Det kunne vi have solgt. Nå. Jamen, vi skal da have en brødkiste her. Vi tager bare her. Så det vi ikke får brugt til den tid, det er jo bare noget til gode, ikke? Så. Bum. Ej, nu ser det også pænt ud. Nu kan man holde ud at være her. Der var ikke brug for alt det der, det vil jeg ikke brug for. Og bone meal. Ah, smart. Så kan man lige, hvis man lige har brug for og psykopat power, plant weed, så er det jo helt klart nummer et jo. Så kan man lige, lige tjene lidt ekstra weed der, og sådan lidt at være. Det er nice. Lad os lige spille nogle paletter, mine damer og herrer. Boom, lad os starte den første. Den bliver... Hvis vi gætter det før, enten bliver sådan noget, jeg tror, det bliver til en iron. Nej, det bliver ikke til en iron. Det bliver til en fin diamant. Jeg gætter på guld. Det bliver til en iron. Hold lidt fast. Jeg er så stiv. Det er helt sindssygt. Vi prøver igen. Iron. Jeg håber på iron. Hvis jeg siger iron hver gang, så får jeg bare diamant. Så kan jeg hurtigt få 75.000. Iron igen. Iron. Kom så. Ah, okay. Så heldig var jeg selv. Jeg skal lige give den en skalle til. Det kunne være rigtig lækkert. Lige at få en iron til. Nice. Okay, vi prøver lige at sætte noget andet. Emerald. Så. Så den har været på emerald mange gange. Det er ikke emerald. Maskinen, du er gået i stykker. Se, maskinen. Der står 100% på emerald. Ikke? 100%. Det er ikke 100% emerald, det der. Du har noget gennem maskinen. Jeg tror, jeg klager til... Jeg klager. Det gør jeg. Jeg klager simpelthen. Det kan ikke være rigtigt, at det ikke kan ramme på emerald, når den skal kun på emerald. Er det ikke emerald, maskinen måske? Nej. Det er diamantmaskinen. Men så forstår jeg det heller ikke, hvorfor jeg hele tiden får jern. Giv mig så noget emerald. Jeg tror ikke, den hører, kan høre, hvad jeg siger. Maskine, hallo. Så, ja, nu tror jeg, den har fattet, at jeg ligesom taler til den. Og jeg kan godt behage, hvad den gør, hvad den siger lige nu. Fordi det kunne være rigtig dejligt. Du hører ikke efter. Hvad er der galt med dig, mand? Du skal jo godt være, du er en dims, altså. Nu er du meget sød, og giv mig noget godt. Ved du hovedet, hvad godt er? Det er emerald. Emerald? Der var to emeralder, og alligevel. Har du overvejet at blande kortene, så jeg får en emerald, og du får ikke noget? Det er typisk. Det er lidt tilt. Jeg spiser lige noget mad her. Nom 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 nom. Hvad er det her? Se hvad giver. Hvad er det her? En heroic pullet. Hvad er det her? Legendary. Det er sådan nogle keys man kan købe, er det ikke? Ja. Åh, det bliver til en... Det der er langt galt. Nå. Altså guld, det må være den her. Kan du give mig noget guld? Den kan give mig... Iron? Så det... Den kan simpelthen ikke give mig andet. Altså, det er... Iron? Ja, hvorfor ikke? Så jeg spiller på, hvad giver den der så? What? Så... Hvad giver det? Det er lige for, at det kan betale sig at bruge den normale. Okay... Så det... Ja, ja. Lad os... Hey. Team. Hallo. Team.
Kylling. Værsgo. Ah! Åh, jeg er glad for, at man stadig kan det der. Jeg er glad for, at det er stadig en patch, hvor man kan bruge gøre det der, fordi jeg ved, i 1.11, der kan du slet ikke, altså du er sådan lidt herrefucked. Men ja, folks, det var lidt poletter, lidt rank up og lidt af hvad. Der var sket en masse ting. Det er fedt, at der sker en masse ting. Og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med på det her afsnit. Jeg hopper lige op i min sofa, hvis jeg lige kan gå lidt der, og så. Tak fordi I så den her video. Og vi ses næste gang. Hej hej.